Rune, syng. Hvad? Du skal synge Barbie Girl. Okay. I'm a Barbie girl in my Barbie world. I'm plastic. It's fantastic. You can brush my hair and dress up everywhere. It's Michael Bay, yeah. It's for you. Action! Idiot, det var ligesom meningen, du skulle sige, men du siger bare aldrig noget. Hvad skal jeg sige? Stop det kamera. Fucking terrorist. Hvad opstod det? Den der lige pludselig for sættet. Hvad er det med skorskægget? Den satte sig lige ned. Han optager. Den blev træt. Jep, det gør den. Han opstod det. Det er den forkerte vej! Vis på, hvor meget Rune hader hunde. Altså, nogle hunde er jo søde. Men kat er bare sejr. Jeg gemte mig ikke træ før, det var bare sådan, hey Morten, jeg kan se dig. Det var kommet en uge senere, og det var fældet, og man bare kunne se, at det var helt fast. Okay. Nu er jeg forvirret. Jørgen. Det er lidt meget akavet, ikke? Hvorfor ikke gøre noget? Dans igen. Lav dansen. Action. Action! Action! Hvad fuck i helvede? Fuck dig, lille motherfucker. Du må være der for evigt og altid. Ud af, hvad du fanden laver herinde. Okay, det var mærkeligt. Vi går tilbage til filmen. Ja, det var helt gik men okay. Hallo! Til Andys køkkenshow. I dag skal jeg vise, hvordan det er, man laver. Så på du i kamera. Fy mig så. Ja. Nå, okay. Nå, i dag skal vi... Hvad skal vi? Today, I'm gonna show you how to shoot with this 6 sour piece. Det var ikke Morten, der havde den. Nej, det ligger her. Jeg skreg til dig, det lå her. Vi laver vores køkkenshow. Nå, okay, hvor kommer det fra? Undskyld! I gang til Anders' køkkenshow. Nå, I fandt posen. Hvordan var posejagten? Jeg prøvede det der, eller? Nej. Jo, den er blevet våd nu. Nå, nej, så ikke. Nej, min undersøg faldt. Ja. Jeg skal prøve at hente sine Ej, sokker. okay, stop. Nå, der kommer en bil. Ej, Isak, seriøst, det er bare lige rigtig sjovt. Isak, det går faktisk spillet. Hvem var han skudt? Hvad? Er han skudt nu? Jamen, han skød mig lige ud, det gør. Eller, der var ikke noget lige, men det var bare... Jeg er stadigvæk fandt i mine støvler. Ja. Det er ligesom, jeg er sådan en eller anden form for vandrende sø. Kan du mærke det ved? Kan du mærke det her? Jeg kan ikke mærke det her. Jeg kan godt mærke det, men heldigvis har jeg sokker på. Men jeg Og vand. Ruller fordi det er rigtig vinterbøder. Du har vand på. Ja, Jeg tager lige noget vand på her til morgen. Jeg har vinterbøder. Jeg kan lige vide, om jeg kan overhovedet se skibet, hvis jeg zoomer ind. Hjælper det med 2 sokker? Det kommer det til. Jeg vil godt se det. Man kan godt se det. Jeg lover dig, det kommer til at hjælpe. Okay, det er bare for at ignorere det, okay? Fordi jeg er ikke rygget af. Du må ikke rykke af. Vi skulle have taget 3 par sokker med. Hold kæft, jeg glæder mig til at se det.